Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Ømst Hjørne. Jeg har i dag fået besøg af Henrik Wolf. Velkommen. Tak skal du have. Du er musiker. Hvordan blev du det? Ja, det blev jeg, fordi jeg ikke gad arbejde. Jeg gad simpelthen ikke at stå op klokken 7 om morgenen og skulle møde på en fabrik. Eller jeg er uddannet faghandler. Og så fandt jeg ud af, at jeg ville være musiker, fordi det var det, der, det var det, min interesse. Og det er også det, jeg var bedst til. Kan du leve af at være musiker? Det har jeg gjort i 25 år. Så det kan jeg. Altså, ja, det kan jeg faktisk. Har du så udgivet noget musik? Jeg har udgivet 233, numre siden, hold godt fast, 85. Så jeg har udgivet mange, ja. Og de sidste 10 år har sådan set været streaming, i stedet for man i fysisk form. Mm-hmm. Ja. Jo. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicappede? Ja, jeg har, for jeg har undervist et handicaporkester i IKAST. Noget på noget, der hedder Lundgården. Og der spillede jeg til en koncert, der hed Liv. Liv, kan det godt passe, det hedder det? Og der spillede vi opvarming med det band, jeg havde. Det var så handicappet, og så mig. Og der spillede vi opvarming til Candice. Hov, hov. Så det, jo, det har jeg, og det er jo et fantastisk folkefærd. Du har ikke prøvet at spille på en handicapfestival? Det har jeg faktisk ikke, nej. Men hvad er så den største forskel på at spille for handicappet og de såkaldte normale? Jamen altså, ja, det er jo et dumt udtryk, normale, fordi alle mennesker er jo normale inden for deres område. Jamen forskellen er sådan set måske, at handicappet er mere umiddelbare. De er gladere mennesker. De virker som om, at de er mere interesseret i at klappe og være, de er mere en del af det, man leverer for scenen. Og det er faktisk et godt træk. Har du en drøm om at komme til at spille på en handicapfestival? Ja, selvfølgelig. Jeg spiller alle steder. Jeg er klar. Det er jeg. Det kan jeg love dig. Jeg har haft rigtig meget med... Altså, jeg har undervist rigtig mange forskellige steder. Og et af de sjove orkester, det var faktisk det der orkester, hvor det var handicappet. Så jeg synes, jeg har en rigtig god relation til den type mennesker. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har fandme ikke ret meget fritid, men jo, jeg maler lidt, jeg maler nogle malerier og skriver skriver min egen musik. Ja, så render jeg rundt og træner meget. Jeg løber 5 kilometer 3 gange om ugen og styrketræner i fitnesscenter. Så det er det, min tid går med, og så er jeg meget ud af min familie jo selvfølgelig. Og så her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Ah, det skulle du godt have sagt til mig. Ja, det bliver meget, meget kort. Jamen, det ved jeg ikke. Få lov til at spille... det ved jeg ikke. Få lov til at spille på... Sjølund. Ja, Sjølund. Men det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du havde tid lyst til at komme. Tak, fordi jeg måtte. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.